Mark Strudal, første kamp i spidsen for de kongeblå, ender med en 3-2 sejr mod FCK. Det var da et meget godt resultat. Ja, resultatet er fint. Stor cadeau til drengene for den arbejdsiver og indsats, der blev lagt. Det var rigtig positivt i den fase, vi er i. Nu er det ikke så meget resultatet, jeg hæfter mig ved. Det er mere, hvor vi er henne i sæsonen lige nu. Men vi er altid glade for at vinde, og vi vil gå efter at vinde alle kampe. Så det var dejligt, at vi også i træningskampen allerede er kommet godt fra land, kan man sige. Og det ligner, at I lykkes med mange af de ting, I gerne vil. Især i første halvleg bliver lagt godt pres og nogle gode omstillinger. Er det det samme, du ser? Ja, det er fuldstændig korrekt. Altså, vi var glade for de mål, der blev lavet i dag. Det var nogle rigtig fine ting, som vi har nået at arbejde lidt med på så kort tid. Der er ingen tvivl om det overordnet for os i dag, hvor det er klart, det er Europa kapaciteter, der kommer nogle kilometer i benene, der kommer noget luft i lungerne. Det er den fase, vi er i nu. Det er, at vi skal have lagt fundamentet og basen for resten af sæsonen. Og det er en hård periode for os, og det er også derfor, at vi kørte med to hold, altså, hvor de fik en halvleg hver for, og så havde de ikke kunne køre igennem hele tiden. Men når det er så sagt, så har vi selvfølgelig arbejdet med vores pres, allerede har fokus på vores presspil ud fra vores formation. Og der lykkedes vi rigtig godt i vores pres. Jeg hang rigtig fint sammen i kæderne, for presset og råbet højt, for os mange gode genpressituationer, der gør, at vi har kort vej til mål og får nogle rigtig gode muligheder faktisk for at score yderligere flere mål, end vi gjorde. Så det var rigtig positivt. Og så har vi selvfølgelig også nogle rene strukturelle ting, rent defensivt også, så hvor jeg synes, at det var rigtig fint, hvordan vi fik skubbet op, fik lukket nogle rum af, var først på nogle rum, som vi rigtig gerne ville rent defensivt. Så alt i alt var der både nogle offensive og nogle defensive ting, som vi var glade ved. Vi nåede at arbejde med det afslutningsspillet også, og få en 2-3 mønster ind, og dem så vi også i dag, så vi må bare sige, at det var en optimal træningskamp, så man kan sige det sådan. Vi fik mange gode tegn, kan man sige, og vi fik nogle mange gode svar, både på holdet, men også på spillere. Du nævner den aerobe kapacitet. Det var nogle trætte drenge, jeg så komme med sluttræning i mandags. Er det samme plan, der er her for resten af opstarten? Ja, de første to uger bliver hårde. På den forstået på den måde, at det er, som jeg også har før, at vi skal lægge basen og hele fundamentet for hele sæsonen, og der skal vi være i top. Altså den måde, vi gerne vil spille på, som vi også så i dag med det aggressive presspil, der er det tvunget til, at vi er i topformen, og vi skal igennem sæsonen, også ikke kun til den enkelte kamp, men også hvis vi skal holde over hele sæsonen. Så det er en fase, hvor at det drejer sig selvfølgelig kun om at træne og spise og restituere for drengene, og men det er jo også en del af det. Det ved vi, sådan er de to uger her, sådan er det bare.